Hej alle sammen, velkommen til. I dag så skal vi lave en tutorial butterfly knife. Det er en Lego, som I kan se her. Og jeg har 2 modeller. Så er en her. Så lad os bare gå igennem det først. Og det her det er part 1 af begyndertricks. Når jeg så har lavet 10 episoder, jeg tror det er 5 episoder af det her tutorial-værk, så vil jeg begynde at lave svære tutorials med butterfly-knifen. Men lad os først gå ind til det første punkt i den første træning. Det er, at det første I gør, I lukker den her, så finder I lige jeres safe handle. Det er derfor. Hvis det er Lego, så er det der, hvor den der den er. Der, hvor låsen flyver, det er bite handle. Så tager I lige jeres safe handle, og så bøjer I den frem, sådan her. Så tager I og stikker den her indover. Og så tager I den tilbage, åbner jeres hånd, og sådan der. Og så gør I det samme for at lukke den, hvis jeg nu lige gør sådan her. Sådan der, sådan der, sådan der. Og den næste er, at det første træk af, måske lærte det var bare at gøre sådan her. Så det vi så skal nu, det er at vise jer the sun rollover, og jeg kan ikke endnu, men det I gør, I holder så tæt på her som muligt, og så lader I den bare svinge rundt om jeres tommelfinger, sådan her, hvis nu er det her tempo, og så griber I den. Så det jeg gør så, det er, at jeg svinger den sådan rundt sådan der. Jeg gør det lige igen. Sådan der. Og så bøjer jeg selvfølgelig op. Og når jeg får en kamp, så kan det være, at jeg faktisk gider at lave nogle flere af dem. Og i næste episode, så vil jeg nok lave noget med, hvor jeg får flere tricks på min konto her i hænderne. Så det var det. Og jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal lave nu. Men har ikke noget. Det var bare min bror, der var hen ved vinduet. Jeg vidste bare, at han ville banke på døren. Derfor skulle jeg lige... Nej. Nå, men det var alt for i dag, så jeg håber, I kunne like, subscribe og kommentere nede i kommentarerne dernede, hvad I synes om videoen, og hvad I gerne vil have, jeg laver. Så ha' det godt. Hej hej.